Tegl er det perfekte byggemateriale. Det er robust, bæredygtigt og helt naturligt. Men lad os lege med tanken om, at man kan forbedre og udvikle det perfekte. Det kunne blive noget af et gennembrud. Jeg kunne godt tænke mig, at vi som arkitekter havde større medindflydelse på, hvordan man udvikler byggematerialer. Jeg er sikker på, at det vil åbne nogle helt nye døre for, hvad der kunne lade sig gøre, både for arkitekten, men også for producenten. Velkommen til Strøjer Brick Lab. En kreativ legeplads for arkitekter, bygherrer og entreprenører. Her kan vi sammen skabe nye standarder for tegl i fremtidens byggeri. Det særlige ved Brick Lab, det er, at I kan komme her og udvikle jeres helt specielle tegløsninger og rent faktisk også få dem sat i produktion. Vi har en vision om at sætte nye standarder for, hvordan man kan bruge tegl i byggebranchen. Vi har samtidig også et ønske om at blive arkitekternes foretrukne samarbejdspartner, når det kommer til at udvikle særlige tegløsninger. Dine idéer kombineret med vores erfaring vil give dig et forspring. Ikke blot når du vil udvikle dine idéer om fremtidens byggeri, men også når du vil realisere dem nu og i fremtiden. Vi ser Brick Lab som mulighedernes land for arkitekter, for bygherrer og for strøjertegl. Vi mener, at dem, der er bedst til at udvikle kundernes produkter, det er kunderne selv i samarbejde med strøjertegl. Besøg bricklab.dk og find inspiration, artikler og konkret viden om tegl i fremtidens byggeri, og om hvordan vi kan hjælpe dig med dit projekt.